Napoli mod Lazio, to af topholdene i Serie A, der tørner sammen her i weekenden. Napoli er seneste i aktion i Champions League med et uafgjort resultat. Selvfølgelig nu altså hjemme her i Serie A mod Lazio. Jeg ved, Jesper, du følger også italiensk fodbold tæt. Spændende kamp, der vinder. Helt sikkert. Meget seværdig kamp, tror jeg også. Og det vælger jeg også at tro, den bliver ud fra et målperspektiv. Jeg kunne se, Napoli de har lavet 18 mål i 5 hjemmekampe. Lazio de har lavet, eller er kommet 18 mål i 5 udekampe. Så ja, jeg vælger at sige, okay, lad os prøve over 3,5. Masser af mål, det lyder godt. Så skal jeg bare have dem til at score lige mange hver. For jeg kunne meget vel forestille, at vi får sådan et klassisk italiensk topholds krydskamp. Napoli tabte til Besiktas på udebane, de tabte til Juventus, og senest altså uafgjort mod Besiktas. De slår de dårlige hold i ligaen, men har det lidt sværere med de stærkere hold. Jeg kunne godt forestille, at vi får en pointdeling, og så modsat, som vi tit ser i Italien, hvor krydsspillet, eller prisen på krydset er ret lav, så er det faktisk meget godt betalt, så jeg hopper med på et uafgjort. Hvis romerne skal tages seriøst, så skal de begynde at slå nogle af de andre store klubber. Der er masser af kreative kræfter, så jeg glæder mig til den her kamp. Trods fraværet af en topscorer-type hos Napoli, så er der masser af spændende navne med Immobile og Philip Andersson hos gæsterne. Så tror jeg, at vi kan få en masse mål. Jeg gætter på over 2,5 mål. Så lidt mere forsigtigt end over hos... Lidt mere forsigtigt, det beklager jeg. Det beklager jeg. Men sådan er det jo. Så kan man jo vurdere, hvor meget risiko man vil placere på det her. Men dejligt at høre, at mine to gæster forventer masser af mål. Så er det i hvert fald en grund til at sætte sig til rette foran skærmen og nyde kampen mellem Napoli og Lazio.